Ellers så skal vi bare til at tørre op på gulvet. Se. Lasse. Hvor er jeg sej, altså. Hvor nu hedder han. Tager du billeder af filmen? Nej. Skal jeg på Facebook det her? Jørgensen, tag den her. Sammen. Det er nok hjælpe at holde. Selvfølgelig. Kom bare hælde noget vand. Jeg har ikke... Hallo Christian, vi kommer med nogle bajer, vi skal lige hjælpe dig at tage den. Jeg mener det, fucking. Hej Peter! Hold! Hej Christian! Tillykke med fødselsdagen! Tillykke! Peter, hold! Christian, må jeg spørge om noget? Hvordan smager det? Hvordan skal jeg 2,5 kilo kanel? Jeg kan så 3 gange i dag, jeg får kanel. Det er nok det min. Ja, jeg tror, det er faktisk, jeg får det. Nu har du taget telefonen og sådan noget, ikke? Ja. Smil til kameraet. Nej, ikke min punkt. Nej, det siger du ikke. Du støver i, Christian. Prøv at se hans år. Og bag i. Der er ligesom en lille streg. Han har sin punkt bag, det var ikke godt. Jo, blinden blev dum. Det var ikke meget. Der er mere hånd. Nej, 25 minutter! Du er en sky, der var kanel. Du har også haft en god dag. Ja, åbenbart. Den ligger så bare i 2,5 kilo kanel. Jeg starter lige med at få kanel i øjnene. Flot femtal. Hvem gav det? Ja, det gav min søster. Hun kom ind til gjort til næste og siger, haha, I ramte ikke. Så fandt du sådan nogle skibriller, du kunne bruge. Det er ikke vildt t-shirt mere, faktisk, du ved. Jeg tænkte, du får aldrig den t-shirt, der er hvid igen. Nej. Så blev du 25, hva'? Og du fik kanel. Prøv lige at gå ind og hente min håndklæde. Jeg glæder mig til, at han bliver 30. Nej, fordi han siger jo, at han skal til Thailand og giftes. Han er ikke blevet gift endnu med 30. Han skal fandme ikke pæver. Han tager til Thailand og køber en